Mimi. Hejsa, RepairGuide.dk her, og jeg har en fed ting, vi skal kigge på i dag. Netatmo Healthy Home Coach. Så hæng på. Hej alle sammen og velkommen. I dag har jeg faktisk et rigtig spændende produkt, vi skal have testet. Mange af os har Philips Hue, og vi kan skrue op og ned for lyset, vi kan skifte farver, og vi har Sonoff dimser og dutter måske, der kan tænde og slukke, en garageåbner og en postkassemelder. Hvad ved jeg, men der er en ting, som vi tit overser, synes jeg, i min egen omgangskreds, inklusiv mig selv. Og det er, hvordan har mit hus det egentlig? Hvordan har jeg det som person? Hvorfor har jeg hovedpine? Hvorfor synes jeg, at i dag er sgu ikke, jeg har det sgu ikke så godt i dag? Og her kommer dagens produkt ind. Netatmo Healthy Home Coach. Jeg skulle selv sige couch. Det er ikke nogen, det er ikke nogen sofa. Den kan nok ikke helbrede mig. Men jeg kan i hvert fald få en indikation af, hvordan mit hus har det, mine omgivelser, og deraf er der måske en rød tråd til, hvordan jeg har det. Har jeg hovedpine? Har jeg sovet godt? Hvorfor har jeg det, som jeg har det? Og hvad kan sådan en bandit her fra Netatmo, sådan en Healthy Home Coach? Jamen, den kan måle temperaturen i rummet, den står i. Den kan måle luftfugtigheden. Den kan måle PPM, som står for parts per million. Ikke fordi vi skal blive super tekniske, men altså CO2-niveauet i det rum, du er i, som har stor indflydelse på, hvordan du har det som menneske. Og så er der også en støjmåler indbygget, som man kan bruge til at monitorere, om der er meget støj. Det kunne være på ungernes værelse eller et andet sted, du ønsker at måle støj for eksempel. Produktet er Apple HomeKit. Kompatibel, og for første gang i mit liv skal jeg prøve at sætte et Apple HomeKit produkt op. Jeg har ikke, for at sige det mildest talt, mange Apple produkter. Jeg har min iPad Air, som jeg er rigtig glad for. Det er sådan set også det eneste Apple produkt jeg har, og jeg har aldrig sat et Apple HomeKit op, men det prøver vi i dag, og vi skal også prøve at sætte det op på min Android telefon, min OnePlus. Og det her produkt er venligst sponsoreret af Smart.dk. Smart.dk er et lille firma, der ligger over i Jylland. Det skønne, skønne Jylland. Og der er nogle gæve gutter og piger, som ønsker at være Danmarks foretrukne leverandør af smartdimser. Og har man problemer med sit produkt, jamen så har man faktisk et rigtigt menneske, man kan ringe til, eller en chat. Og så vil Smart.dk hjælpe dig i gang med dit produkt. De har været så generøse at sende den her Netatmo til mig, som vi skal teste i dag. Og for det ikke skal være løgn, så har jeg fået lov til at give den væk til en af jer derude, når jeg er færdig med at teste den. Så tusind tak til Smart.dk for det. Og jeg har lidt mere information sidst i videoen med noget rabat og sådan noget, hvis du er interesseret i den her Netatmo. Bandit eller nogle af de andre Netatmo produkter, der findes. Der er rigtig mange fede ting. Det tager vi lidt senere i videoen. Lad os få den pakket ud. Og den er i sådan en rose gold, hedder det ikke sådan? Rose gold, jeg ved ikke om det er et Apple selvopfundet farve. Og så er der en power adapter. Og så er der lidt pamflet. Det er, hvad der er i æsken til den. Og så lige min første tanke var, jamen, come on, altså, jeg har ikke brug for sådan en dims til at monitorere mit hus. Men jeg tænkte lidt tanken lidt længere, og jeg kan godt se det fornuftige i at have et apparat hjemme hos mig selv til at monitorere PPM, altså det her parts per million, som det står for. Mit CO2-niveau og luftfugtigheden og også temperaturen. Det giver god mening, specielt hvis man er astmatiker eller har børn, som
har astmatiske problemer, eller man selv har lidt allergier osv., så er det her jo et rigtig godt produkt til lige hurtigt få et overblik over, hvordan luftkvaliteten er hjemme hos dig selv. Jeg har aldrig sat sådan en her op. Fakkertalt. Jeg ved ikke, om der sker noget. Lyser den? Blinker den? Siger den noget? Gør den noget? Nej. Der er sådan en HomeKit kode bagpå, tror jeg nok, man skal bruge. Jeg synes, jeg har set, at man skal bruge den kode, når man scanner. Når man skal tilføje sådan noget til sit HomeKit, Apple HomeKit. Der sker ikke en dyt, men det behøver jo ikke være et dårligt tegn. Og hvis vi lige skal tage lidt omkring det tekniske. Temperatur er jo et vidt begreb og meget subjektivt. Nogle vil have 17 grader i soveværelset, når de skal sove, og andre vil have 22 grader. Det er så fint nok. Der er selvfølgelig nogle rettesnore omkring luftfugtighed. Vi skal helst have en luftfugtighed på 50 eller under, for også at minimere støvmider og mug og alt det her snask, vi kan have i vores hjem, så er det godt at have en luftfugtighed på 50 eller derunder. Og hvis vi skal snakke det her parts per million, som kan gå hen og blive meget teknisk, så meget simplificeret, så luften udenfor bør ligge på 250-350 ppm, altså parts per million. Hjemme i dit hus bør din part per million ligge på omkring 350 til helt op til 1000. Hvis vi kommer over 1000, så begynder din luftkvalitet i dit hjem at blive rigtig, rigtig dårlig. Og kommer vi over 2000 ppm, så er det meget, meget dårlig luftkvalitet og vil give dig problemer, såsom meget svær sløvhed og træthed og hovedpine efterfølgende. Så det er jo ikke noget, man sådan kan se det daglige, hvor godt ens luftkvalitet er. Men det skulle NetAtmo altså rette op på. Så jeg tænker, skulle vi ikke tage min iPad her? Og så for første gang, så skal jeg prøve at sætte sådan et Apple HomeKit-produkt op. Der er en derude, der har lært mig, en af subscriberne, der har lært mig, at der er en screen recorder i sådan en iPad her. Bum! Det vidste jeg ikke noget om. Jeg brugte et kamera til at filme ned i min iPad. Det var ret dumt. Hvis vi lige skal tage lidt ekstra data for nørderne derude, så kan NetAtmo Healthy Home Coach måle temperatur fra 0 til 50 grader med en præcision på 0,3%. Så den er ret præcis. Luftfugtigheden måler den fra 0 til 100% med en præcision på ca. 3% afvigelse. Støjniveauet ligger på 35 dB helt op til 120 dB, og den kan måle fra 0 til 5.000 ppm, altså parts per million, med en afvigelse på ca. 5%. Så bestemt et produkt med gode sensorer i til at få målt alle de ting, vi gerne vil. Og som jeg sagde, så er det første gang, jeg sætter sådan et Apple HomeKit-produkt op. Period. Så skal vi se, om jeg kan finde ud af det. Jeg går ud fra, at man skal gå ind i det her hjem. Start med at opbygge dit forbundne hjem ved at tilføje belysning, låse, termostater og andre HomeKit-aktiverede tilbehør. Jamen, altså der er jo ikke noget på den her NetAtmo, som indikerer, at den er online eller noget som helst. Den kan selvfølgelig gå på wifi. Og ligesom alt andet udstyr, så understøtter den 2,4 GHz båndet, og der er ikke nogen subscription på, der er ikke noget fee, du skal altså ikke betale noget for at opbevare dine data ude i skyen. Så det er jo en dejlig ting, men skulle vi prøve at tilføje et tilbehør, brug HomeKit indstillingskoden og placere den i rammen. Nå, ja, der er kamera på, så prøver vi det. Det var smart. Vælg et tilbehør for at få det til dit hjem. Healthy Home Coach. Den har også fundet mit Philips Hue. Få et tilbehør til dit netværk. Du skal give dette tilbehør tilladelse. Okay. Tillad.
Tilbehør skal hele tiden være tilsluttet til strømforsyningen og være i nærheden. Jamen, det må man sige, det er. Opretter forbindelse. Eller også opretter det en forbandelse. Nogle gange, så kan det godt drille. Tilføjer Healthy Home Coach. Så er der i hvert fald en anden form for forbindelse til det i hvert fald. Kom så, Mulle. Kom så. Healthy Home Coach er tilføjet. Carbon Dioxide Sensor. Den står i værelse. Skal vi sige... vi siger spisestue. Og næste. Min fugtighedssensor. Den står sjovt nok i samme værelse. Næste. Air Quality Sensor. Næste. Og temperatursensor. Også i spisestue. OK. Jeg kan allerede se nu her, at under mit hjem, spisestue unormalt kuldioxidniveau. Luftkvaliteten dårligt. Min luftfugtighed er 51%. Det er okay. Vi snakkede jo om, at vi skal ligge på 50 eller derunder for at have en okay luftkvalitet. Og hvad siger temperaturen? En flere. Der er 27 grader. Nå, det kan jeg se her. 27 grader. Der er selvfølgelig også en, nu det her Apple HomeKit, så man lige får sådan et glance over sine sensorer og alt, hvad man nu har tilføjet i Apple HomeKit. NetAtmo laver selvfølgelig også en app, så skulle vi ikke hente den app i App Store? NetAtmo Energy HomeCoach, den er lige der. Den henter vi da. Det undrer mig, at jeg har dårlige indeklima, men lad os kigge på det. Så skal vi lige lave en sign up selvfølgelig. Skulle vi ikke lige gøre det med repairguide.dk? Vi skal lige acceptere. Tillad. Plug in Healthy Home Coach with the power adapter provided. Det har vi gjort. Grant access to your home data. Yes. Yes. Please select the home coach. Searching for healthy home coach. Your healthy home coach is now successfully connected to your Wi-Fi network. Fit. Endelig noget, der bare virker. Ikke så meget Kina Wong. Configuring, setting device name. Please choose the following profile. Jeg er ikke astmatiker, jeg er heller ikke nogen baby, kun nogle gange. Men vi siger, det er the whole family. Done. Og så får vi lige sådan en oversigt her. One color to summarize your indoor comfort. Med forskellige farver her, som fortæller, om det er godt eller skidt. Og simply touch the home coach to check the current comfort readings. Yeah. Access your comfort readings. Blah, blah, blah. Don't miss a single event. Blah, blah, blah. Man kan scrolle tilbage i tiden for at se, hvordan tingene har været derhjemme på en timeline. Og skulle vi lige prøve at røre den her? Det er svært at se på kameraet, fordi jeg har sådan noget skarp lys. Men den er gul, så det er ikke det bedste. Mit indeklima er fair, siger den. 27 grader, det er selvfølgelig lidt varmt herinde. Min luftfugtighed er 50%, og den sidder lige smack in the middle. Og så er mit støjniveau på 71 dB. Det er simpelthen, fordi jeg har sådan en ung, sprød stemme, så... jeg trænger hurtigt. Ej, jeg sidder også lige ved siden af, så må ikke det derfor. Men en ting, der falder mig i øjet her, det var, at 1427 ppm parts per million har jeg herinde i mit køkken. Og det er ikke særlig godt, fordi over 1000, så begynder det altså at blive skidt for luftkvaliteten. Om det så er fordi, at jeg generelt har en dårlig kvalitet herinde lige nu,
eller det er fordi, jeg bor ret tæt på lufthavnen med alle de partikler, der er i luften herude. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det kunne være sjovt at lige prøve at åbne vinduerne og få noget gennemtræk, så skulle vi ikke prøve det? Og så ser vi lige, hvad den her Netatmo Home Coach den siger, og hvor hurtigt den egentlig reagerer. Så nu vil jeg åbne vinduerne, så vi kan få lidt gennemtræk, og så får jeg også et mobilopkald, så det passer jo fint. Jeg er tilbage lige om lidt. Ja, det var godt timet, jeg lige fik det telefonopkald, og så kunne jeg lige få lavet mig en kop kaffe. Nu har jeg luftet ud her, mens jeg snakkede i telefon. Og jeg snakker telefon 10 minutter, så lad os se en gang, om der er sket noget. Og det må man sige i den grad, at der er sket noget. Der er sket noget på temperaturen, der er blevet koldere, hvis man kan sige det sådan, hjemme hos Repair Guy. Min luftfugtighed er også faldet, for jeg har fået frisk luft igennem det hele. Og ikke mindst, så er min parts per million, min PPM, er faldet til 809 kontra de 1400, som den var på. Så jeg har fået en væsentligt bedre luftkvalitet. Og lige nu måler den 50 dB af støj, men det ændrer sig nok, fordi jeg sidder her og snakker. Det overrasker mig lidt det her, at jeg havde så dårlig indeklima. Og det hænger meget godt sammen med, at jeg faktisk er rigtig, rigtig dårlig til at lufte ud herhjemme. Det giver noget stof til eftertanke. Ikke fordi jeg lider af daglig hovedpine og sådan noget, men det giver altså noget stof til eftertanke omkring ens indeklima. Og de her Netatmo Healthy Home Coach, dem kan du selvfølgelig sætte op i flere rum, og så kan du monitorere hele dit hjem via den her app og se, hvordan ungernes værelse, hvordan soveværelset har det, og hvordan jeres stue, køkken, alrum har det. Og jeg lå jo langt over 1000 ppm, så der er ikke noget at sige til, hvis at jeg går og er lidt tung i hovedet nogle gange. Det kunne rent faktisk være, at det er på grund af luftkvaliteten hjemme hos mig selv. Jeg har da i hvert fald lige fået et hint om, at måske skulle jeg lufte noget mere ud, end jeg gør. Hvad kan vi ellers? Vi kan få historiske data, og der er ikke nogen historiske data at få at vide, fordi at det er første gang, jeg sætter den op. Men den laver altså sådan en timeline, så du kan gå tilbage i tiden og se på en hvilken som helst dato, hvordan kvaliteten, temperaturer og ppm og luftfugtighed og alt sådan noget var på en given dag. Hvad kan vi der? Der kan vi se temperaturen. Det er sådan en graf. Det var smart. Og det giver jo god mening det her, fordi jeg har lige åbnet vinduerne i hele huset og fået noget gennemtræk på. Og vi har nu 24,3 grader, og lad os se luftfugtigheden. Den er også faldet. Vi er helt nede på 48% nu, hvor vi startede på de der 51%. CO2-niveauet er dalet drastisk. Vi er på 809 ppm nu, hvor vi startede på 1400, hvor det er 160, som er alt for højt i forhold til menneskestandard, havde jeg nær sagt. Og støjniveauet, det betyder ikke så meget, fordi nu sidder jeg her og taler højt, og jeg har lige talt i telefonen og sådan noget. Så det har ikke nogen relevans for mig nu, men det kunne være, at man kunne bruge de her data til noget, hvis man satte den her Netatmo et sted, hvor det var vigtigt at måle støjniveauet. Nu er vi helt nede på 688 ppm, så det bliver bedre og bedre. Jeg må sige, at min hjerne arbejder. Det giver altså stof til eftertanke, det her med indeklimaet, med at få luftet noget mere ud, end jeg gør. Og det fede ved den her app er også, at hvis din luftkvalitet bliver dårligere derhjemme, så får du besked på din telefon om, at nu er det vist på tide at få åbnet nogle vinduer. Så er der noget, der hedder Smart Home Bot i beta, og hvad er det? Hi Fille, I'm Netatmo's AI-powered Smart Home Bot. I'm here to help you manage your smart home. Click Get Started below to continue. Jamen lad os prøve det.
Hi, undefined. You need first to log into your NetAtmo account to enable my skills. You're logged in now. Welcome to the smart world of NetAtmo. I'm here to help you manage your home. What would you like me to do? Fisk. hvad kan jeg? Send en besked til NetAtmo. Skal vi skrive help? Help me! I can help you with one of the following things. Raise temperature, switch on light. What's the temperature? Show me my camera. What's the temperature? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. The indoor temperature is currently 23 grader. Noise level is 23 dB. CO2 level is 612 ppm. Og luftfugtigheden er 47%. Don't worry. Everything is fine. Det vil sige, at den her NetAtmo smart home bot kobler sig simpelthen på Facebook Messenger. Og så kan du lige skrive en besked. Hvordan har mit hus det derhjemme? Og så får du simpelthen dataerne fra NetAtmo Healthy Home Coach. Det synes jeg, der er meget cool. Og nu har jeg desværre ikke flere sat op. Hvis jeg havde flere, så fik jeg måske alle rummene, eller også kunne jeg specificere et bestemt rum. Men super, super cool. Og gud ved, om jeg ikke også via min NetAtmo Smart Home Bot her får besked, når min kvalitet, min indeklimakvalitet, den bliver dårligere. Jeg synes, det er et ret fedt produkt, det her. Nu er jeg jo ikke Apple HomeKit-bruger, men hvis man er Apple HomeKit-bruger, så kan man lige lynhurtigt se, hvordan tingene er på appen her med luftfugtighed og spisestuetemperatur. Hvordan er temperaturen i spisestuen? Temperaturen i spisestue hjemmet, mit hjem, er på 26 grader Celsius. Hvordan er luftkvaliteten i spisestuen? Air Quality Sensor har registreret fremragende luftkvalitet i spisestuen nu. Hvordan er luftfugtigheden i spisestuen? Luften i spisestuen er normal med en luftfugtighed på 31%. Og selvfølgelig, hvis vi går over i NetAtmo-appen, så får vi det store forgyldte billede her, og vi er faldet helt ned i 601 ppm. Det er excellent luftkvalitet, RepairGuide.dk har nu. Så nu tror jeg godt, jeg kan lukke vinduerne, og graderne er 23,6 her hjemme hos mig. Super, super fedt produkt, det er det faktisk. Jeg må sige, hvis jeg skal være helt ærlig, så var det ikke et produkt, jeg ville fare ud og købe. Sådan på normal vis, men jeg må så også indrømme, at jeg har fået lidt mere indsigt og forståelse for, hvor vigtigt indeklimaet egentlig er. Jeg var slet ikke klar over, at mit indeklima rent faktisk var så dårligt, som det var, inden at jeg luftede ud, og nu er vi faldet helt ned i 600 ppm fra 1400. Så det må siges at være en ret stor betydning, at man faktisk får luftet ud og får en langt bedre luftkvalitet derhjemme. Jeg vil gerne sige tak til Smart.dk for at sponsorere det her produkt. Rigtig, rigtig søde gutter og piger derovre i det skønne Jylland. Produktet er sponsoreret af dem, og du kan rent faktisk vinde lige præcis den her NetAtmo Home Healthy Coach, jeg sidder med her. Og alt du skal gøre, det er at fortælle mig de sidste fire cifre i Smart.dk's telefonnummer. Så er du med i konkurrencen. De sidste fire cifre i Smart.dk's telefonnummer, skriv det ned i kommentarfeltet. Og så er der faktisk en rabatkode til jer alle sammen derude, hvis I går ind på Smart.dk's hjemmeside og køber det her produkt, eller et hvilken som helst andet NetAtmo-produkt, så er der 20% rabat, hvis I bruger den her rabatkode, RepairGuy1. Brug den, når du går ud af kassen, så får du 20% på alt, hvad der hedder NetAtmo-produkter. Og skulle der være nogle problemer, så ring til gutterne og pigerne derovre,
så er jeg sikker på, at de vil hjælpe jer. Fedt, fedt produkt. Nu bliver jeg nødt til at give det her væk til jer, men det er da i hvert fald et produkt, jeg kraftigt vil overveje, om jeg ikke skulle have i mit eget hus nu. Specielt når jeg har fået syn for sagen over, hvordan mit indeklima er, bare i det her lokale. Det kunne være sjovt at monitorere både mit kontor og mit soveværelse, sådan over længere tid, hvordan luftkvaliteten den ændrer sig. Tak for nu, og tak fordi I gad kigge med. Gå ind på smart.dk's hjemmeside, de har rigtig mange fede ting. Og så ses vi en anden dag. Kan I have det godt? Hej hej! We'll be right back.